Konnichiwa, jeg hedder Simone, og I ser med på min videoblog. Caroline Nielsen spurgte mig om, hvad jeg ville gøre, hvis jeg var en abe for en dag. Jeg ville tage ind til zoo, så ville jeg befri alle mine abevenner. Så ville vi gå ind i grønhandleren, og så ville vi bide alle frugterne og alle grøntsagerne. Og så ville jeg gå ind i Le Glas og kaste kager efter folk og spise frugten fra kagerne. Sigrid Bakker spurgte mig om, hvilken frugt jeg ville overtage verden med. Jeg ville overtage verden med en banan, fordi så kunne vi farve dem sorte, og så kunne vi gå ind i banker, og så kunne vi røve dem. En person har spurgt mig om, hvem jeg gerne ville møde. Der er så mange mennesker her på jorden, som jeg bare ville ønske at kunne møde. Jeg ville møde julemanden H.C. Andersen, fordi han har skrevet alle de smukke eventyr. Oprah, det er hende tv-verden. Beyoncé og Niels Bohr og Einstein. Og der er selvfølgelig rigtig mange andre, for hvis jeg skulle blive ved med at sige noget, så kunne jeg blive ved i dag. Det er der ikke nogen, der gider at se på det der.